Men hvad synes du egentlig om de ting, Kisso, din gamle homie, han siger sådan på sociale medier nu? Hvad jeg synes om hvad? Om det, han siger om kvinder og sådan noget? Shit! Jeg vidste, du ville spørge mig. Benjamin, du sagde jo selv dengang, at man skal passe på med at stole på kvinder, fordi de er lidt snu. Hvor er du syg. Men Benjamin, så er du faktisk enig i Kissoens holdninger om kvinder, eller hvad? Hvordan kan du fange mig? Han er enig. Han er med i Brotherhood, Chat. Er Benjamin Christiansen med i Brotherhood, eller hvad? Det er han, og han afviser damerne. Ja, det er altså, hvad render du rundt og laver? Jeg har ikke hørt fra dig i... Jeg ved ikke, hvor lang tid siden. Kan du huske, vi... Ja, det er det, vi overtog dansk TikTok jo. Ja, det gjorde du. Jeg var bare sådan på bagfronten. Ja, det. Jeg var din skygge. Og vi var en duo. Folkens. Shit, nu kommer det her, jeg aldrig havde troet skulle ske. Ja, folk de skriver også OG duo. Det føles lang tid siden. Ja, det er det. Der er sket en del. Det er som om, at du stoppede, eller hvad? Jo, jeg er stoppet jo. Jeg laver musik nu jo. Ja. Så du laver musik og damer og så videre? Ja, det er det. Man. Kan du huske dengang, hvor du sagde, at du var for kendt til mig alt muligt? Og så lavede du svarer med? Nej, det er det. Der var på et tidspunkt, hvor Rasmus han rykkede dansk TikTok, så han begyndte bare at sige til mig, at han var for kendt til mig, og han gad ikke at mødes med mig mere. Ja, det er det. Kan du huske de tider? Ja, det er det. Han dissede mig bare, han sagde bare, at jeg er ingenting, og han er for kendt til mig. Rasmus. Ja, det er det. Det var vildt nok. Og så rev du mig i håret og sparkede mig. Ja, det er det, og så troede jeg, hans kamera og smidt langt væk jo. Ja, hvor han var ved at ødelægge mit kamera. Han tog bare mit kamera og hakkede det ud i jorden. Ja, det er det. Ja, så troede jeg, hans kamera jo. Men Benjamin, når vi skal lave collab sammen, skal jeg sådan lige være lidt bange for, at kameraet ryger i svinget, eller hvordan? Nej, men jeg hiver kun i Kissoen jo. Ja. Ja, okay. Det er kun Kissoen. Men, men hvad så nu? Er Kissoen så blevet forkendt til at svare dig nu, eller hvad? Ja, det er det. Nej. Han skriver jo slet ikke til mig. Men jeg kan huske, kan du huske, Benjamin, vi havde en plan om, at vi skulle lave 1-2 YouTube-videoer, men så gad du ikke lige pludselig, så fokuserede du meget på musik. Ja, det er det, og så var du så med BK og Jeans og alle dem jo. Ja. Men det er fordi, du sagde et eller andet med, at du har travlt med, at du skulle udgive album. Det album, det kommer aldrig. Her til sommer kommer mit album. Ja. Bro, der er et delay på album i sådan 2-3 år, Rasmus. Hvornår? Men hvad med det album, du skulle udgive? Har du fået hjælp af Branko egentlig? Ja, det er det. Hallo, Kissoen. Branko kommer og spiller i Vega her til september. Jeg skal ind og se det. Damn, så skal du lave en feature med ham, ja, så skal jeg om at hilse på mig og lave TikTok og alt muligt. Man kan også sige, I er jo fætter. Så der er jo, han kender dig jo allerede i forvejen. Du har vel bare fået billetterne gratis af Branko, har du ikke det? Jo, det er det. Jeg har fået gratis. Men jeg kan huske også, du sagde til folk, at du var Brankos søn og sådan noget. Jo, det er det. Jeg er også Brankos søn, og vi er familie alle sammen. Ja. Altså, Kissoen. Det var gode tider, Benjamin. Jeg savner det faktisk. Vi rendte rundt om sommeren og lavede så mange vlogs. Ja. Kan du huske Lejland og alt muligt? Ja, det er det. Jeg har stadig de der virale videoer, vi lavede jo. Ja. Benjamin Kitto, han siger tit, når vi er oppe at træne, så siger han savner dig mega meget og sådan noget. Savner de gode sommertider og sådan noget. Ja, det er det jo. Det var det er jo noget tid siden, ja. Men vil du stadig gerne lave collab med ham? Du siger jo, han har udnyttet dig. Ja, men vi skal lave collab alle sammen jo. Os tre jo. Det var det, vi sagde. Ja, var det ikke, jeg var kun med. Jeg sagde, jeg var kun med, hvis vi også får Sivian med. Ja, vi skal sige. Det der er en farlig sådan firkløver. Ja, Sivian og Svane også. Rasmus, du er den mest normale, tænker folk bare. Ja. Rasmus, han går og pædagog på videoerne. Jeg sagde jo, Kisso, at jeg synes, mig, dig, Sivian og Benjamin, vi skal tage Baboon City og lave challenges-standen. Benjamin, han elsker at spise sådan noget, der var candy floss og slik og cola. Du elsker sådan noget. Og McDonald's. Ja. Kan du huske, du havde en drøm om at blive ambassadør for McDonald's i Danmark? Ja, det er det. Ja, det havde... Folk de sammenlignede ham med Andrew Tate, fordi Benjamin, han var top G. Ja, det er det. Hallo alle sammen. Det her, det kommer på feed i morgen, men bare screen optage det shit.
Ja, Ja, screenoptag det her. Den gamle OG Kong Benjamin, han er ja tilbage det er igen. det er det. Men, Den største rapper på dansk TikTok. Største rapper på dansk TikTok. Nu smider vi... Overtager branchen. Overtager Det er branchen. lidt dødt. Altså, jeres stue er jo lidt død. Nu smider vi mig og Sivian ind i det, og så prøver vi at puste lidt liv i det. Ja. Det kunne måske være det, altså, I don't know. Jamen, det kunne godt være, at Benjamin han overtager igen. Ja. Og så lukker du lige sommeren med dit album. Det kunne være sygt. Ja, så lukker jeg sommeren med mit album, jo. Men hvad med dig, Kisvan? Hvornår kommer du ud med noget nyt musik egentlig? Så du laver også musik, jo. Ja. Ja, men mit, det var ikke... Jeg følte ikke, folk de lyttede til så meget mit som Han har lavet en, hvor han klatrer i træer. Kiso, den har jeg godt set, hvor du spiser bananer og klatrer i træer. Den er syg, den der video. Jeg har også reageret til hans videoer på min YouTube-kanal. Det er det. Men jeg synes, du skal lave sådan album. Det kunne være mega nice. Ja, det er det. Men min yndlingssang med Kisoen, det er kun en Kiso. Den hører hver morgen, jeg står op. Så bliver jeg så godt humør. Der er kun en Kiso. Får du den hver morgen, eller hvad? Ja, hver morgen, inden jeg lige står op, så vågner jeg lige, og det minder mig om gode tider. Men bro, du skal høre hans feste med heste. Chat, hvor mange kan ikke lige huske feste med heste? Umuligt lige. Feste med heste skal man ikke sove på stadig. Selvom det er 2024, så skal man ikke sove på feste med heste. Nej, det er det, man skal ikke sove på det, jo. Ja. Jeg har slet ikke hørt noget af dit musik, Benjamin, men jeg går ud fra det. Har du ikke hørt noget? Manden følger ikke med. Shit! Nej, men jeg er jo lidt en... Det er en fejltagelse, det der. Jeg har også sagt det, Kiso, jeg nåede slet ikke at se jeres trend alt det der dengang. Hvad nu, Benjamin, Rasmus, han så slet ikke engang TikTok dengang. Nej, det er det. Så han er gået glip af dengang, hvor du... Og mig og Kisvan har været der siden, i 2022 jo, altså, hvis ikke før jo. Vi startede helt tilbage i starten jo. Kan du huske det om sommeren, Benjamin? Alle tog billeder med dig. Og du lavede meetup ved en by, så kom der bare sådan... Kan du huske, hvor du lukkede Aarhus? Nej, hvad Jo, jeg lukkede Aarhus, og så Odense jo. Kan du huske det? Ja, Odense. Du skulle se dengang, ikke, Rasmus, hvor Benjamin han lavede en TikTok, hvor han kom, så folk de fyldte bare hele McDonald's op. Men Benjamin, blev du stadig genkendt meget, eller hvad? Jamen, jeg blev faktisk stadig genkendt. Altså, når jeg sådan tager til forskellige byer, nu laver jeg ikke så meget meetup mere, men jeg kunne godt finde på det faktisk. Okay. Ja, og så skal jeg også snart til København igen jo. Ja. Men du er stadig... Jeg tror, hvis du tog op til Viborg for at lave noget med Benjamin, og han lige tog hurtigt med, så tror jeg faktisk, folk de begynder at skrive, damn, så tagger folk hinanden og skriver, kan I huske de der tider der? Du styrede, Benjamin, du styrede reelt faktisk TikTok i et halvt år, vil jeg sige. Det, kan du huske det? Folk, du styrede det, jeg var bare skyggen bagved, og jeg glemmer de der tider, hvor du disser mig. Men det virker det som var fuldstændig jo. Men Benjamin, det virker da til, at I er okay gode venner nu igen. Det hele, det var kun for views jo, og vi fik kun views for det jo. Er det også for views, du sådan sagde, at Kisvan han har udnyttet dig, men det gjorde Jackstyle ikke? Er det også bare for views? Nej, men bro, vi har snakket om, man bliver ved med at køre i det. Ja. Men udnytter, vil du gerne lave noget med Kisvan, der udnytter dig, eller hvad? Eller gør han ikke det? Nej, jeg vil gerne... Nej. Benjamin, der er nogen, der tilbyder dig job hos et pizzeria. Men jeg tænker, at hvis vi alle sammen laver collab sammen, så kunne det være sygt nok. Ja, så synes du ikke det, Benjamin? Vi skal alle sammen lave et collab, og skal vi ramme pizzeria? 100%. Og så rammer vi pizzeria efter. Vi rammer Mac'en. Vi skal ramme Mac'en. Ja, det er det. Skal vi se, hvem der først spiser 10 cheeseburgers, Benjamin? Jo, 100%. Benjamin, du plejede at spise, hvad var det nu, nuggets? Jeg tror Sivian, han vinder. Nuggets, ja. Sivian, han er ret glad for mad. Men det her, hvad nu, hvis du tager dig hen, jeg kan godt komme med, jeg tror faktisk, du kunne være et vi kunne lave nogle varme videoer. Du kunne faktisk lave en YouTube-video, en vlog faktisk. Jamen, men du skal nok have en kamera, bro. Ja, hvad? Kan du låne en kamera i en dag? Nå, men ham der, min kameramand, hans iPhone, den er vist okay, siger han. Nå, kamera, det er bare sådan, du ved, der kommer en clean, hvis du har en, der, du ved, du kan låne i en dag. Ja, det kunne være grineren, Jeg tager i hvert fald min kameramand med under andre omstændigheder, så han kan optage det. Hvordan kan det være, at I lige fik aftale, at de skulle sende live sammen? Jamen, det er jo Benjamin der. Jeg sad egentlig bare livestreamet, og så joinede Benjamin ind i liven. Og så spurgte jeg, om han ville joine.
Jeg var faktisk i gaden med Benjamin og Jackstyle på daværende tidspunkt. Så kom der sådan blondiner og brunetter op til Benjamin. Og nogle af dem var sådan 8 ud af 10, og de ville kysse Benjamin på hver side. Men hallo, så afviste jeg dem bare jo. Ja, han afviste dem, bro. Ja, det er det, jeg afviste dem jo. Det er fordi Benjamin han er over deres standard. Ja, det er det. Benjamin, hvor mange piger har du egentlig sådan scoret, sådan, siden du blev kendt? Scoret rigtig mange. Jeg får DM's hver dag, man. Folk spørger mig, om jeg snakker med Kisran. Jeg siger nej, mand. Du skal tænke på Bolivia, ikke? Og de pakker. Vidste du godt, de pakker faktisk? Er det Bolivia, du er fra, Benjamin? Ja, Bolivia. Hvor er det fra? Er det Afrika, eller hvad? Bolivia. Hvor er det nu, Benjamin, hvor er det nu Bolivia er henne? Er det ikke Afrika? Jo, det tror jeg. Du må da vide, hvor du genetisk stammer fra, Benja. Nej, bro. Jeg boede i Danmark næsten hele mit liv, jo. Ja. Ja, okay. Så du er ikke lige sådan helt fundet ud af nu, hvor du... Jeg tror, han kan se din platform. Det gør han ikke, Morat. Han snakker bare. Jeg holder bare lidt pause. Eller hvad sker der for DJ Jabba, mand? Hvad er det nu? Han siger hele tiden sådan, at han hater i hvert fald meget på os to, Rasmus. Og DJ Jabba, altså... Jabba, hallo, ham der Jabba, ham kunne jeg egentlig godt tænke mig at gå live med os. Han smider bare alle mine drenge ud sådan sales. Okay, Saint, han forlod selv. Morat, han gider heller ikke til Morat og sådan noget. Det er sådan, og så hende der Julia, hun tænker lige pludselig, hun har fået en magt, fordi at hun linker op med DJ Jabba. Det er jo sådan noget børnehavepis. Ja, jeg så lidt med on and off, men jeg tænkte bare, den der live gider jeg ikke engang join, fordi jeg gider ikke have, at det er sådan arbejder, der har kontrollen, og så Julie, hun begynder bare at tro, hun er noget. Som jeg også har sagt på min sidste video, jeg kommer ikke til at give Jabba mere opmærksomhed. Ja, bare lad være med at join, Hans, du kan bare lige kigge med, og sådan er til. Det gør jeg heller ikke. Rasmus? Ja? Nu beviser du lidt, du har lavet sjov med os alle sammen, fordi der var ikke noget mellem dig og Kisran, jo. Bro, jeg vidste, du kunne gøre det for news. Jeg vidste det. Du tog ikke det som det. Du stod og sagt på live, at I er uvenner, mand. Det er jo fordi... på live, I er uvenner, mand. Du tog ham hele tiden op. Bro, hvad mener du? Det er fint nok, user. Det var lidt dumt, men jeg tror ikke, jeg skal gøre det mere. Bro, du er boss. Du har ret, bro. Ja, men det var jo, altså Kisran, jeg ved ikke, om vi skal sige, hvad der sådan er sket sådan bag facaden og privat og sådan noget. Jeg tænker, vi kan bare lige tage den i AL. Ja, jeg ved faktisk heller ikke, hvad der er sket med Munke. Han joiner heller ikke så meget mere. Hallo, vil du høre noget, Kisran? Ham der Munke, jeg har skrevet med ham. Hvad siger han? Jeg har fået ham på Snap. Damn, du er blevet gode kammerater. Måske skal jeg lave collab med ham, faktisk. Jeg overvejer at lave collab med ham. Ja, gør det. Fordi jeg tror folk de savner dig, du har ikke rigtig lavet noget content. Nej, det er det. Hvad er der sket med dig, Benja? Du er bare helt stoppet. Hvad var det, fordi jeg laver musik. Jamen, hvornår bliver det udgivet, det musik så? Jamen snart. Vi arbejder jo på et album jo, til sommer. Ja. Er du okay? Hvor mange numre kommer der ud, Benja? 8 eller 9, tror jeg. Ja. Men jeg håber ikke, du delayer det mere, du har delayet det 2 år. Nej, det... Så nu forventer vi noget godt. Gør vi ikke det, Ralle? Jo, det er det. Jeg er spændt. Hvad hedder du? Du er Spotify, Benjamin Christiansen. Ja, men jeg tænkte tror jeg også gerne på... Ralle? Jeg tænker også på noget. Det der studie, du har oppe i baggrunden der, kan jeg ikke besøge det studie, du har i baggrunden der. Det der billede, det vil i baggrunden der. Jeg vil gerne forbi det. Det tror jeg også er et godt studie. Det tror jeg også er et rigtig godt studie. Ja, det er dit hjemmestudie, eller hvad? Det er home. Det er noget helt nyt, jeg har begyndt på. Det kan være, at selveste Benjamin kommer forbi dig, i stedet for at du skal komme forbi ham. Ja, lige nu, Rasmus, lige nu er det jo dig, der er den store, så han skal komme til dig. Jeg vil stadig sige, at Benjamin han er et større navn. Ja, folk kan faktisk godt huske Benjamin, det kan de godt. Benjamin, du er bare slappet lidt af på det. Men hallo, Kisu, laver du stadig konfirmationshilsner? Jeg har slet ikke tænkt over det. Gør du det? Altså, jeg har allerede fået mine DM's, hvor de spørger mig om konfirmationshilsner. Jeg overvejer at lave en video i morgen, nemlig. Ja, bare gør det, bro. Bare gør dine fans glade. Og så hvis du laver comeback igen, så overtager du TikTok. Hvor mange penge plejer jeg at tage for en hilsen? Jamen, Kisran, han sagde faktisk en gang. Jeg tænkte godt, bro, det sagde du sagde noget, du ville tage 100. Nej, jeg tog engang sådan noget, hvad er det nu? Det er fordi, der kom mange dengang, hvor vi lavede videoer. Så bare 50 kroner per styk, så sendte jeg bare nogen. Det var bare...
Det er jo ikke slemt. Nej, det synes jeg heller ikke. Men er det nu her, der er konfirmation så? Det er nu her, man skal ud med videoen, at man sender hilsen ud. Det er også fordi, jeg lavede en video, altså, så du ved, så hvis man rigtig gerne vil have, så er 50 ikke særlig meget. Jeg har aldrig fået så mange henvendelser. Det er fordi, at du sagde, at du tager 100 for sådan en video. Var det ikke det, du sagde, eller hvad? Nej, 50. Men det er fordi, at du ved, det er svært at nå. Det var svært at nå alle. Fik du ikke sådan måske 500 henvendelser, 1000 henvendelser? Det er en god business. Hvis de tager 100 kroner, og I får 1000, så er det lige 100.000 kroner tjent på konfirmationen. Ja, det er det. En god side hustle. Og det kunne han. Det kunne han. Ja, det kunne han kunne lave sådan nogle, dengang kunne han lave sådan nogle t-shirt, hvor han var på, og så damer ude i siden. Folk, de sådan, så ham meget. Benjamin, hvor mange de der t-shirt, det der tøj, du lavede, har du fået god betaling? Han tage hende juletøsen op. Ja, hun begynder at få lidt sådan arrogance, når hun får for meget ansigt. Jeg er nødt til lige at høre en af gang her. Hvad siger du, Benja? Nej, bare gidsvand. Han svarer bare på spørgsmålet. Der er en, der skriver, ikke tage Julie ind mere. Hun begynder at få lidt arrogance, når at hun får for meget ansigt, chat. Arrogance? Du skal tænke på, Kiso, sådan som Julie, som også er til en, hun skraver jo bunden. Altså, jamen, så når hun kommer ind på når man har givet DJ Abba ansigter og givet ham sådan, du ved, lidt mere reach, så hvad er det nu, så begynder han at få en, og så Julie kommer derhen, og så når de linker op, så Julie, hun tænker, hun lige pludselig har en. Og så begynder hun at sådan tænke, at hun er heroppe. Det er nogle mennesker, skal passe på med at give for meget ansigt, fordi de er ikke humble. Rasmus? Der er mega dårlig forbindelse nu. Min kommentarfelt det er gået i stykker. Jeg går lige ud og ind. Jeg tager mig ikke mega meget ind med. Kommentar. Bare få mig ind igen med det samme. Jeg mener det. Du får mig ind igen med det samme. Jeg går ud og ind. Ja. Okay. Jamen, han giver dig en trussel. Du får mig ind igen med det samme. Bro, det kommer allerede nu. Når du er sammen med ham 5 gange, ikke, så dominerer han rundt med dig, så begynder han at rive dig i håret alt muligt. Og du har jo sagt, hvad jeg vil gøre. Jeg skal sende dig nogle clips fra den gang, og så blev jeg sur og hissig, så sagde han, bro, jeg skal sende dig nogle videoer fra den gang. Jeg ved ikke, om du skal... Ej, jeg tror faktisk, jeg I kunne lave sindssygt collab, også fordi at du er villig til... Men et kamera gør meget. Jamen, der skal bare være godt lys, Kiso. Kan du høre mig? Ja, det kan du. Du skal se min næste video, Kiso. Der kommer der godt lys. Det grund til, at vores video blev så lort, det var fordi, det var lortelys. Og der var det uploadet. Der var et eller andet med kvaliteten, da han uploadede. Men så du mine vlogs dengang, det fordi jeg købte sådan en linse, der gør det sådan clean. Ja, jeg har set nogle af dem efterfølgende, men jeg synes ikke, kvaliteten er så god. Nej, det er fordi, at jeg har heller ikke jeg havde ikke et godt redigeringsprogram, og man kan få det over i 4K, men 4K fylder så meget. Ja, okay. Jamen det er det. Han kan også godt optage med 4K med den der, men det fylder for meget, siger han. Hvad laver MS ved DJ? MS, han er fornuftig nok at høre på, synes jeg. Så jeg vidste, du tog pis på os alle sammen. Der er ikke noget mellem dig, Kiso. Bro, jeg ved det godt, du tog pisse med på os, jo. Kiso, hvorfor de ikke tror, at vi har haft beef? Jeg ved det ikke, men Benjamin, hvad laver du egentlig til daglig nu? Ikke det vilde nu. Jeg skal først snart til at flytte herfra. Hvor skal du flytte hen? Til Viborg. Hvor skal du bo med Emil? Nej, men jeg bor ikke med Emil. Jeg skal flytte i min helt egen allerhøjst snart, så ja. Så er han endelig. Sally, jeg tager bare stille og roligt live i dag. Det er sådan, jeg har lige holdt pause i går i dag. Bedste. Ja, ved du hvad jeg sagde til min livestream, Kiso? Hvad sagde du, bro? Jeg sagde, du var blevet overfaldet. Ja, bro, lige pludselig, jeg får så mange beskeder, at du er blevet overfaldet. Og så Sivan, han begynder også bare at køre på den. Ja, Sivan, han fanger godt. Jeg er ikke blevet overfaldet, Jan. Hvad? Det der med, at du spørger folk på gaden, om de skal... Bro, jeg så det, du var i Aarhus. Og så var spurgt folk på gaden, om de ville med på hotel. Fuck, hvor sygt sagt det der, bro. Jeg så det godt. Nå, var det livestream, eller hvad? Folk ville med på hotel og have remoulade og alt muligt. Jeg var ved at prikke. Er det det? Fuck, det var en god der, hvor du spurgte, om de ville have remoulade ansigt og alt muligt. Hvorfor spørger du ikke om sådan noget? Ej, det ved jeg ikke. Det er fordi, jeg ved, at dem, der spørger om sådan noget, de får en på hovedet jo. Så... Benjamin, skal vi ikke rette rundt i byen og koks og så lave damer? Jeg tror, du kunne lave mange damer. Jo. Jeg er nødt til lige at spørge dig om noget, Kiso. Hvis jeg laver en video om dig i morgen, eller det ved jeg ikke, hvad han gør. Hvis jeg siger, du er blevet overfaldet, kan du ikke
give dem ret på livestream, eller et eller andet. Lave et eller andet. Jeg kan godt spille lidt med på det, men der skal jo være nogle mærker. Jeg sagde, Men hallo, du var mere blå, end du var sort. Ralle, hvordan kan I lave skuespil? Alle hører jeg lige nu jo. Så bro, I har postet jer selv nu. Hvis vi kan trust me, Benjamin og Rasmus, hvis vi havde gået live 3 timer siden, så ville den her live have været poppen. Tror du det? Ja, bro. Mange ligger, du skal tænke på, at mange ligger og sover. Han var et giganavn engang. Ja, det er det. Hvor mange er det nu? Benjamin, du sagde selv til mig, at du var for kendt til mig. Jo, men... Han var en humble person, da jeg mødte ham. Et år efter, da han var poppen, så var han sådan, jo, fuck dig, jeg er Brancos lillebror og sådan noget. Jo, fuck dig. Var det ikke fætter? Eller var det lillebror? Jo, Okay. fætter, eller jeg fik Fætter lillebror, men jeg ved det ikke snart ikke. Jeg vidste ikke, I ville gå live, ellers ville jeg have joinet sådan 10-11 eller sådan noget. Jamen altså, vi kan godt på et tidspunkt, hvis vi lige aftaler det, men det er jo, det har du også sagt ja til, men det er jo lidt svært med Benjamin at få aftalt. Jeg tænkte faktisk på noget, hvis det er I frisk på det, så kan vi jo gå live i morgen. Det er tydeligt, sådan noget klokken 8-9 stykker, hvis det er. Eller nej, klokken 9-10 stykker, hvis det er. Ja. Det kunne godt være fedt nok at få ham ind, og så debattere med feminister. Det kunne være nice. Benjamin, hvad synes du om de ting, Kiso han siger? Benjamin, jeg hyper det op så. Ja, det er det. Benjamin, hvad synes du egentlig om de ting, Kiso, din gamle homie, han siger sådan på sociale medier nu? Hvad jeg synes om hvad? Om det, han siger om kvinder og sådan noget. Shit! Jeg vidste, du ville spørge mig. Benjamin, du sagde jo selv dengang, at man skal passe på med at stole på kvinder, fordi de er lidt snu. Jamen, dengang sagde jeg det. Men det. Benjamin, han kender os, de her hosts, de er ikke helt loyale. Shit, hvor er du syg. Men Benjamin, så er du faktisk enig i Kisoans holdninger om kvinder, eller hvad? Bro, hvordan kan du fange mig? Han er enig. Han er med i Brotherhood, Jan. Er Benjamin Christiansen med i Brotherhood, eller hvad? Det er han, og han afviser damerne. Hvor er du syg. Så det var bare noget, du sagde for lige at få nogle billige likes, eller hvad, Benjamin? Hvad mener I, mand? Hvad mener I? Han vil gerne have noget mis. Ja. Var det bare sådan for sjov, det du sagde, at du synes, han talte grimt til kvinder, eller sådan, eller det han sagde om kvinder, eller... Hvad har han sagt egentlig? Jeg har jo slet ikke fulgt med, bro. Nå, du lavede bare en video omkring, og du synes, det var forfærdeligt, de ting, han sagde om kvinder og sådan noget. Så det tænker jeg, det må du da vide. Har jeg lavet video, og det vidste jeg ikke engang. Benjamin, han sagde engang noget sjovt. Han sagde sådan... Han sagde til mig, at du kan huske, at alt muligt med, at jeg likede den, og genopslog den og sådan noget op på story og sådan noget. Det sagde det var det, du sagde til mig i dag. Du kan det godt... Eller hvad, du har måske glemt den video. Ben, jeg har unfollowed. Han har glemt den. Men hvad nu, han sagde noget sjovt engang på en YouTube-video. Han sagde, blondiner og brunetter er lækre, og så, hvad var det nu, du sagde om rødhårede afrikanere? Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. De var ikke din type, du sagde i hvert fald noget sjovt også. Benjamin, du er ikke så meget til afrikanere og rødhårede, eller hvad? Fuck, man. Ved du, hvad din type? Ved hvad jeg lige har fundet ud af? Jeg er ikke inde på min live-profil. Fuck, man. Jeg er inde på min ægte profil. Jeg har også en live-profil, jo. Benja, der er en, der skriver i chatten, at du har lavet et diss-track mod Kiso. Ja, jeg har lavet et diss-track imod Kisoen, jo. Hvad er det for noget? Har I set det, folk? Har I set det? Hvis vi engang skulle have Kisoen ned, så skulle vi ind og høre det der sang, jeg har lavet, jo. Ja. Jeg skriver mine 3 hjerneceller til eksamen. Det griner. Okay, hvis du tager forbi Viborg, jeg skal nok tage med, Rasmus. Vi kan tage ind og spise. Benjamin, han elsker, hvad var det nu, den der pizza fra, hvad var det, Kavang? Ja, det er det. Men det er fandme lang tid siden, jeg har været i Viborg. Han også med. Og Sivan, han har fået taget sin bil nu, hans mor har han sagt til mig. Ja, men det var jo også hans mors bil. Ja, men så jeg tror, vi er nødt til at køre i min bil. Ja, kan den ikke godt, selvom det er sådan en halv kasse, kan den ikke køre til frem og tilbage i Viborg? Jo, det kan retur. Jeg tror bare lige, jeg skal rydde op i den. Hallo, jeg synes lige, vi skal høre min sang til Kisoen her. Er I klar til det, folkens? Jeg fik aldrig svar på det, da du grinte bare sådan, Benja, dengang jeg spurgte dig om det der med... Jeg kan bare huske, du lavede sådan en seriøs video, hvor du sagde, at
du var helt rundt på gulvet over de ting, Kiso, han sagde om kvinder. Bro, hvordan kan du fange mig sådan der, bro? Men Benjamin, han sagde selv, at man skal passe på med at stole på damerne. Jo, men det sagde jeg for en par år siden, jo. Er de snu til nogle damer? Bro, det er det. Hvad er det nu, Benjamin, du skal passe på, at de ikke udnytter dig derfor. Hvad er det nu, du er kendt og rig? Ja, det er det. Shit, man. Hallo alle sammen. Vi hører lige sangen her. Til Kisoan her. Okay, folkens, vi hører sangen til Kisoan. Okay, chatten. Masser af ild i chatten. Jeg skal være fejre. Det er godt det her. Okay. Folk, de synes, du er varm. Ralle, prøv lige at være helt stille. Ralle, jeg vil gerne lige sige, hvad det hedder. Den her sang, den siger mit svar. Lad mig sige det sådan. Hvis du lytter efter sangen, Ralle, så giver den mit svar. Jeg prøver lige at besøge så. Ja. Det er sjovt at høre, hvor du kommer fra 4 fingre, Benja. Det gør, at det bliver igennem os. Du kan godt finde på at tage til hans koncert, Rasmus. Det er stemt, uden tvivl. Jeg er stor fan. Prøv nu at være helt stille, mand. Ja, det er Benjamin, der er sikkert stokken nu. Nej, vi skal høre sangen, mand. Min sangen siger svaret, jo. Ja, Kisoan, han er en mandsjuvenist, jo. Det var det, han var. Kan du ikke tage forbi studiet? Sindssyg sang, mand. Nå, Ralle, nu har du fået svaret. Hvad har du at sige til svaret? Ja. Fordi svaret siger, sangen siger svaret. Lad mig sige det sådan. Ja, okay. Nå, men det var... Nå, men jeg spurgte dig. Så den video, du har set, det var ikke fake. Ja. Jeg ved, kan du godt huske, hvad jeg spurgte dig om? Jo, men sangen giver dig et svaret. Ja, jeg har hørt sangen. Ja, Du skal tage ham forbi dit studie, og så skal du lige bringe noget ind. Der er en, der spørger. Det er sådan en unge, han tjener kun 12 år. Han ved ikke, hvad mandsjuvenist betyder, Benjamin. Det er damerne, bro. De tripper på hans mobil. Jamen, det er fordi, at nu har han mistet internet, jo, fordi han skulle sidde og spille den sang der. Nej, han har mistet strøm, fordi han skulle sidde og spille musik. Jeg sad inde med Svane, så lige pludselig så livede han bare. Ja, det gjorde han, og det gjorde han også dengang. Jeg kan huske, hvor man havde en samtale med ham telefonisk, så lægger han bare på ud, sådan midt i samtalen. Jamen, jeg ringede til ham sådan inden, og så ringede han igen. Du skal tænke på, når han rigtig bliver kendt igen, så hvad nu, han tager en rundt med dig. Altså Benjamin, kan du høre? Ja, han er tilbage igen. Nu skal jeg Sivian. I mobber ham nu. Ja, det er rigtigt. Ja. Nej. Jeg spurgte bare, hvad... Sivian, det skriver Sivian. Ja. Sivian, han har et crush på dig. Det ved jeg ikke, om du ved. Kunne du egentlig godt Sivian? Nej, men Kisoan, han kunne godt Sivian ved jer. Ja. Det er nok. Nej, det er Sivian, han har skrevet de ting til ham her. Ja, det har jeg godt set, faktisk. Men hvad nu, tænker I, vi skal gøre det her den her uge, eller næste uge, eller hvad? Hvor kan det vildt have været allerede i gang igen? Det må han have... Men hallo, Kiso, bro, tager du så kameraet med? Du ved, jeg smører det. Der er mega mange Benjamin, der ikke ved, hvad det der mandsjuvenist betyder. Ikke tage kameraet med, du ved, jeg smører det. Der er mega mange, der spørger, hvad det der... Der er mega mange, der spørger om, hvad det der mandsjuvenist betyder. Det du sang. Hvad betyder en mandsjuvenist? Det du sang om. Det du synes, det jeg sang om, det... Bro, så hvad mener I? I ved det godt selv. I er ude på at snyde med nogen, mand. Jeg er ikke dum. Det er chatten, der spørger. Det er chatten, der ikke ved det. Hvad mandsjuvenist betyder. Det er bare siden du sagde, at han var det. Det var ligesom, hvad det var. Jamen, det er... ikke kan lide danske kvinder, jo. Ja. Så det er kun... Hvad så, hvis man er mandsjuvenist i Kina? Så er det... Det er kun danske kvinder, man ikke kan lide, så er man mandsjuvenist. Ja, det er det. Ja, okay.
Og Ja, det er noget om bag, der fløj en fugl, bro. hvad så Drone-Mads? Hvad så Drone-Mads? Benjamin, vent og se derinde, der siger. Men, Må vi høre, er der flere ting, du kunne pointere, Rasmus, på den sang? Jamen, jeg kunne næsten ikke høre det, for at være helt ærlig. Jeg prøvede at spidse ører selv på bagerste række, men det var lidt svært at lige høre, hvad der blev sagt. Damerne tripper på hans mobil lige nu. Men der var faktisk, jeg kan huske, jeg var i gaden med ham, så var der sådan en piger, der ville gerne kysse ham på kinden og sådan noget, han afviste dem alle sammen. Og han er sådan en, han tager kun de helt, han har høje standard eller hvad? Jeg har ikke lige rigtig forstået, hvad der er hans type. Nej, var det ikke noget med rødhåret, eller hvordan var det? Han er rødhåret afrikaner, og kunne han ikke. Nå, det kunne man ikke. Jeg tror, han elsker, hvad det nu, piger, der er sådan, du ved, mænd og drenge kan godt lide, at man er højere end pigerne. Han er jo sådan, han er 1,54. Så der er nogen, der siger, at han kommer til at skrive til nogen, der var 11. Men er det ikke en dværg, han skal finde så? Jo, jeg ved, det kan prøve at spørge hans type, når han kommer ind. Jeg kunne forestille mig, at det er en dværg, han skal finde Lad os så. høre hans type. Han kan... Men jo, hvis vi skal ramme... Vi kunne også godt ramme stream med Benjamin på et tidspunkt, men det skal bare være med... Men det er sådan, hvornår du plejer at streame, Kisser? Du plejer at streame fra... Jeg plejer at streame om aftenen, men du ved godt, der er ikke så langt til Viborg. Man kunne sagtens bare mødes 2 timer. Skal vi lave noget? Jamen, skal vi lave noget? Det er også det, om vi skal lave IRL-streaming. Det kunne også være grineren. Ja, og så kunne du, hvis du streamer på din, så kan du altid downloade den og cutte den ned i bidder. Jamen, det er det, fordi så kan jeg bare smide små clips op af det. Men det er ærgerligt, at vi skulle næsten have ramt den her livestream kl. 8 eller sådan noget. Jamen, jeg vidste ikke. Det var sådan, du ved, jeg så, I var live, så tænkte jeg, okay, det her må jeg havde planlagt slet ikke at gå live i dag, så tænkte jeg sådan, okay, det her må jeg ikke gå glip af. Fordi det er ikke sjældent, det er ikke så tit, at, hvad er det nu, os to er samlet, og så du også er med på, det er sådan, det er nogle gange, det kan være svært at planlægge med ham. Ja, det kunne du godt bilde mig ind. Ja, altså du ved, da jeg så det, så tænkte jeg, okay, det her bliver jeg nødt til at join, selvom jeg er træt. Men du har ikke hørt, hvad jeg bildte folk ind på live eller hvad? Jo, bro, de fik masser af DM's, er du blevet overfaldet, det er på Telegram og alt muligt. Jeg ved, ignorer det bare. du er vant til folk, der skriver, at du bliver overfaldet, eller hvad? Hvorfor reposter Kiso en video, hvor han bliver owned? Owned? Hvad mener du, Victoria? Men Kiso, kan du ikke lave en video i morgen, hvor du siger, at du bliver overfaldet? Jeg tror, den får rimelig mange visninger, fordi at nu har jeg har kørt det op, som at tage... Jeg har kokset med det så mange gange. Kan du få ham op igen, eller hvad? Hvad sker der lige med ham? Prøv lige at invitere ham. Det kan være, at det er fordi, han bor på et bosted, så de har slukket internettet. Du kender ham rimelig godt. Jamen, det er for dengang han boede på bosted. Jeg tror ikke, han bor selv nu, jo. Nej. Men hvad er det nu? Jamen, jeg vil være frisk på, for eksempel, hvis I gjorde det den her uge. Men det der med at køre på, at jeg er blevet overfaldet, bro, jeg har lavet sjov med det engang. Er du det? Nå, det har du. Jeg har lavet sjov med det flere gange. Med madpakke og madpakke og ostehaps og sådan noget, jeg har gjort det. Fair nok. Hvor du taber argumenter. Faktisk, Victoria, jeg taber ikke argumenter, fordi når jeg er inde på en andens live, så er det dem, der bestemmer vedkommende, om de muter mig, og hvornår de smider mig ud. Da jeg var inde på Alexander Gies live, der blev jeg muted flere gange. Jeg kunne ikke sige noget, og plus så der, hvor jeg sagde noget, så blev jeg smidt ud. Så du skal tænke på, at de der clips, de kan redigeres ud af sådan kontekst. Jeg så også en video, han postede i dag. Han ikke har farmet den live der, eller hvad? Hvad? Han ikke farmet den live efter, han så... Jo, han har også cuttet det til, at det ligner jo for hans fordel, men jeg klager ikke over det, fordi du ved, han gør jo også low-key sådan, jeg får en mikrofon i hånden, og så putter mig på en større forstærker. Det er det, han egentlig gør jo. Lidt low-key. Hvorfor? Fordi han gør sådan, at jeg popper op igen. Det kan godt være, at han promover sin egen kanal, ikke? Men han promover også min. Ja, selvfølgelig på den måde. Jeg tror, du mente hans livestream. Nej, ikke på den måde, hvad nu, han giver mig lidt en sådan, du ved, når han poster sådan en video, og det går viralt, fordi det er ikke altid, jeg kan sådan fra livestream, jeg magter ikke downloade det ned, og så poste hele tiden clips. Nej. Så hvis der er en anden, der gør det for dig, så er det også luksus, jo. Jamen, den der DK Highlights, han lavede faktisk et highlight med os to i dag. Men problemet er, at jeg ved ikke, hvad fanden han fucker op, men han klipper mig. Han er ikke så god til at korte ned sådan. Hvad nu, han skal jo poste kun det her. Han poster også deroppe på toppen og det nede i bunden. Jamen, han lavede et highlight, eller hvad fanden hedder det, sådan et... Hej bror, mand, hvad så? Han lavede et edit af os to. Problemet var bare, at... Han har ikke lige været den bedste til at bruge tid på at korte det ned. Nej, men der er også watermarks, du ved, det er taget. Jeg kunne se på min TikTok-video, der står der sådan det der watermark nede i bunden. Så kan du blive shadowbandet. Jeg tror hele hans kanal er shadowbandet.
Ja, det kan sagtens være. Når man poster også så meget, og det er sådan noget der... Han siger, han har fået mange begrænsninger. Alt det nedladende, du sagde om kvinder, er jo ikke noget, han har faked. Okay, nu er det sådan, jeg argumenterede i forhold til, hvad der var nedladende, og jeg ser også Victoria dig skrive, det, for eksempel hvis du går til lægen, og lægen siger, at du er overvægtig som en kvinde, og så lægen siger, at det er nok en god idé at tabe dig. Så eksempelvis når jeg siger, at tykke piger, og piger der ikke har bryster, og piger der ikke har røv, er mindre værd ude på datingmarkedet, så kan det måske godt være noget negativt at sige, men det er jo noget reelt at sige. Hvis jeg eksempelvis sagde, at alle danske piger er nogle luder, så siger jeg noget løgn, fordi de tager ikke penge for det, danske piger. Men hvis jeg siger, at danske piger er sædcontainere, som er en metafor, og når majoriteten af danske piger har været sammen med mange, så siger jeg noget rigtigt. Men det kan godt være, at det er noget negativt, men det er noget rigtigt. Så eksempelvis det ville være meget mere forkert, hvis jeg sagde, at danske piger er luder, fordi luder er en kvinde, der tager penge for det. Men en sædcontainer er en metafor for en kvinde, der har været sammen med mange. Så jeg vandt egentlig bare den der debat. Men jeg gad heller ikke at skrive til ham, at hvad nu, du tager det ud af kontekst og så videre. Fordi det han gjorde der, han fik noget sådan, du ved, han fik noget content til hans profil, og det har jeg det helt okay med. Og så igen, så gav han mig en, du ved, den mikrofon jeg allerede har, du ved, den bliver langsom, kan du se Rasmus, den bliver langsom puttet til en større og større forstærker. Du ved, alle de her Natalia og så videre, når de bruger mit navn, og de arbejder til at lave videoer, så ved du godt, hvad det Loki gør, fordi nu er du også på SoMe-platforme. Så du ved godt, at du ved godt, jeg kan godt tænke, så når jeg bliver ikke sur over, når han poster sådan noget, jeg tænker egentlig bare, han er en, du ved, der skal have rigtig meget for sin timeløn, men det bruger han på at redigere videoer med mig, så tænker jeg, okay, det er jo godt jo. Prøv at tænke på, Alexanders tid er meget der kommer bare flere ind på din livestream næste gang, du streamer så. Lige præcis, og du skal tænke på, at Alexander, han er en high value man, så hans timeløn er rigtig høj, og når han sidder og gør det der, så booster det faktisk bare sådan, okay, så tænker jeg, okay, Brotherhood er noget stort nu. Nå nej, du skal tænke på Gise, når han har sagt op på arbejde, så sidder han jo også her og bare ser med. Jeg kan også godt forestille mig, at Gises passive indkomst ikke rigtig høj. Han ligner en, der klarer sig meget godt. Han er jo sådan high value. Han møder jo ind på arbejde klokken 8, ligesom alle andre mennesker, har fri klokken 4 eller 5, eller når han tager fri. Og det er bare hans livsstil og så videre. Sådan, det virker til, at han tjener langt mere end hans jævnaldrende. Ja, på den måde. Men jeg forstår ikke, hvorfor du ikke, rykker dit content, hvorfor du ikke, altså det der kvinde noget og sådan noget, ikke? Jeg forstår ikke, du ikke rykker det til mere sådan underholdning igen. Jeg følger egentlig bare hjertet. Lige nu jeg kan godt lide at snakke drenge og mænd op og sådan. Jeg har det fint, men jeg ser egentlig bare, hvad der gør mig glad. Og men, sådan, hvad det kan også gavne andre drenge og mænd. Sådan, folk har jo sådan low-key ret i, at det er sådan, I don't know, det kan godt være, du nogle gange snakker drenge og mænd op, men du er jo ikke lige sådan, tager du sådan som Kasper Krause, han er jo 10 gange bedre til at snakke drenge og mænd op, altså. Ja, det er han. Altså sådan, jeg føler bare lidt, det er bare noget, du siger-agtigt, for at det skal lyde bedre. Og hvad er du så, hvis kvinder er sædcontainere? Hvad jeg er, det kan du fortælle mig, Victoria, jeg ved ikke lige, hvad jeg er. Men Kissan, her kan du ikke, du snakker bare aldrig sådan rigtig sådan, jeg ser bare ikke sådan, fordi hvis du rent faktisk var god til at snakke drenge og mænd op, så ville du også lave en business med det. Jamen det kan jo, det er jo lige begyndt, det er jo lige nyt for mig alt det her, men hvad nu, jeg føler, at jeg nævner mange på... Det sagde du også, dengang vi startede med at snakke sammen for 3 måneder siden, der sagde du også til, eller var det i januar eller sådan noget, december, der sagde du også til mig, at du var lige begyndt på det alt muligt. Hvordan gik det i det her? Det gik helt fint. Jeg skulle bare lave noget sådan interview og sådan noget, skulle pitch, så jeg ved ikke, hvor lang tid der går før, man får svar på det. Der var ikke skidt. Der sagde du også til mig, at du var lige begyndt og sådan noget. Ja, men jeg føler sådan, at jeg snakker også, for eksempel jeg snakker om, hvad det nu, eksempelvis de fleste hjemløse, de fleste alkoholikere, de fleste sådan, der bliver dræbt, og de fleste, der sådan også bliver dræbt i militæret og sådan noget, det er jo mænd, så det er sådan mænd, der også bliver udtrykt. Det var nævnt det, men det er jo ikke noget, du snakker mænd om. Altså, jeg føler, hvis jeg skulle sådan snakke drenge... Jeg kommer jo stadig fokus på det. Ja. Det kommer lige med kort. Men det er jo ikke det, der foregår på den livestream. Jeg har jo selv siddet der. Ja, men du skal tænke på, når jeg streamer eksempelvis fra 8 til 2 eller 3 om natten, så er der 70.000, der har set med. Så hvis der er nogen, der lytter med, så er det bedre end ingenting. Ja, men det er jo bare ikke, du ved, når du ved at snakke drenge og mænd op, hvis jeg kommer et eksempel, du ved, så er det sådan noget med, hvordan de forbedrer dem selv i forhold til træning, hvordan de scorer flere piger i forhold til, du ved, få mere karisma, hvordan de developer på dem selv. Jamen der kan du godt have ret i... Det vil jo være at snakke drenge og mænd op, det vil, altså,
Ja, der kan du godt have ret i, Kasper Krause gør det bedre. Ja, hvis du nu tog nogle 18-årige og snakkede dem op og sagde, hvad de kunne gøre for at blive bedre mand. Fordi tit det gør det der problemet, det du også glemmer at sige. Fordi det bliver lagt meget over på kvinderne, men problemet er jo også, at mændene ikke er mænd længere. Det har jeg også nævnt et par gange, at det er jo blevet sådan, at kvinder bliver mere maskuline, og mænd bliver lidt mere feminine. Hvor er det på vej hen nu? Jamen, hvad så hvis at kvinder fik lidt mere, eller mænd fik lidt mere testosteron og sådan noget? Lige 2 sekunder. Altså, hvis kvinder er sædcontainer, fordi de har været med en del, så burde du også have en titel. Nej, Victoria, nu er det sådan, en kvinde, hun falder i værdi, hver gang hun er sammen med en, men det gør en mand altså ikke. Og det kan du se på det ude i verden. Det er bare sådan, det er. En kvinde bliver set meget mere på, hvad en mand gør. Hvad så? Jeg så ikke lige, hvad du skrev, fordi jeg sad lige og streamede. Nej, det man. Hvad det hedder? Bro, Hjalp Kisoren Benjamin, da uheldet skete for ham i Aarhus. Ja, jeg købte nyt tøj til dig. Kan du huske det, Benjamin? Nej, det kan jeg ikke, og du hjælper mig heller ikke, bro. Jo, bro, ja. Nej, du kan ikke lave den der, fordi det gjorde jeg rigtigt. Kan du huske, jeg løb fra Bruns Galleri op til Salling, og så løb jeg op og købte noget helt nyt tøj til dig? Nej, hvad? Det gjorde du ikke, bro. Umuligt. Kan vi ikke lige se dig med kamera? Jeg er anonym, jo. Jeg er her ikke mere, mand. Er du gået undercover, Benja? Ja, det er jeg jo. Jeg er helt undercover, jo. Du kører under jorden. Men Kiso, hvornår begynder du sådan at lave... har du ikke overvejet sådan at gå væk fra alt det der seriøse shit, der du kommer aldrig til at tjene penge på det alligevel? Som jeg også har sagt til min seere sådan mange gange, jeg sådan laver det ikke sådan på baggrund kun af penge. Jeg ved godt, at nogen går op i det sådan, men jeg laver det sådan, fordi følger hjertet, og så jeg føler, det gør en forskel. Og sådan snakke... på hvilken måde? Det de her ting. Sådan, du ved, i underbevidstheden. Du tænker på, når der er sådan nogle Andrew Tate og så videre, sådan nogle kæmpe influencer, der sådan skubber det ud, og så hvis du ved, dem der er meget mindre, og så taler om det, og så tager nogen ind, og så er der nogle andre mænd, der også får lov til at sige deres holdninger og så videre, så føler jeg, at det gør en forskel. Fordi hvis det rammer jo nogens nerver, så er det jo så gør det jo indvirkning. 2 sekunder, tager mig ind med det samme. Men det er jo bare, du ved, det er jo bare sjovere, du ved. Altså, jeg synes jo, det er jo det, jeg godt kan lide ved dig. Jeg synes jo, du er fucking underholdende. Det er jo det, jeg synes, du er bedst ud. Og det er også det, du er bedst til på den der livestream med de der feminister. Det er jo det underholdende aspekt, du er bedst til jo. Ja, det kan måske godt være. Det er jo, når du sidder, du har også et smil på læben, når du siger, sit dernede og kalder kvinder for flatnæbet og lidt flabet og sådan noget. Det er jo god underholdning. Altså, det er jo derfor folk ser ved. Det er jo det, du er bedst til. Altså, når jeg så dig bare med at lave sådan noget i underholdningsbranchen. Smilla, jeg forstår faktisk ikke, hvorfor du hater, fordi at Smilla, du addede mig på Snapchat, og så blev du sur over, at jeg fjernede dig og så videre. Og så lige pludselig, når jeg afviste dig, så prøver du at hate hernede i kommentaren. Men nej, Benjamin, du kan se, hvordan det er gået for ham lige pt, men han er på vej op igen, men Smilla, du tager fejl. Men jeg tror, du er irriteret over, at jeg slettede dig, Smilla. Jeg kan se, du hater meget nede i kommentaren. Husk nu ikke, at du addede mig på Snap, og det var mig, der slettede dig. Er det helt straight? Nå, tusind tak. Det er only gangster. Jeg er bare gangster. Benjamin, folk spørger, hvad det var for et uheld, der skete i Aarhus dengang. Nå, bro, det kan jeg ikke huske. Det er længe siden. Jeg kommer op, bro. Det er ikke min live. Jeg er bare gæst. Hvem er det, der spørger? MS. Men jeg tænker, jeg er hos kun 5 minutter. Det var faktisk meningen, at jeg skulle til at hoppe i seng, men så jeg det her, og så kunne jeg ikke lade være med at join. Vi kan lige, jo, jeg skal også selv tage log snart, men vi kan lige, det kunne være grinerne at ramme en stream med dig og Kiso igen. Jamen, jeg tænker, at vi kan ramme en stream i morgen, hvis det er i morgen aften. Hvis det er, I er klar på det. Det skal bare planlægges med Kiso. Du er ikke normal længere, er den ikke. Fair nok. Ralle? Ja, men Kiso, hvornår, det er fordi, at Kiso han plejer livestream hver aften, så det er sådan lidt, det skal være en aften, hvor han ikke sidder og streamer. At han ikke forstår, at det ikke var en joke, jeg addede ham tilbage. Nu var det sådan, det var dig, der addede mig, så addede jeg dig, og så skrev jeg lidt, og så slettede jeg dig selv, og så skrev du igen over, glem ikke Smilla, jeg kunne lide de her beskeder nemt, men du er ikke værd at like, fordi Smilla, sådan, du er ikke rigtig... Du er ikke et navn, der sådan er spændende at høre. Jeg kommer bare til at give dig mere, end hvad jeg kommer til at sådan få ud af det. Du vurderer altid folk på deres cloud. Det er sådan, at det du ikke var. Nej. Du ved, så sidder hun sådan der og hater, men det var hende, der addede mig. Så addede jeg hende lidt, og så fjernede jeg hende selv, fordi du ved, jeg kender hende ikke.
Og så, du ved, så bliver man sådan lidt, hun gik fra at slække røv til, du ved, at hate. Så ved du godt, hvorfor hun hater. Men Ja, du ved, jo, er du godt blevet sådan lidt? Nu kendte jeg det sådan lidt. Okay, prøv her, Smilla, prøv at sætte dig ned, du har ikke engang bryster. Din krop, det ligner sådan en flad pandekage. Men Nu når du gør den op på den måde, så tag det sådan, som det er. Din krop ligner en flad pandekage. Gå hen måske og lave en Smilla, gå hen og lave en brystoperation. Din krop ligner noget, der er løgn. Det ligner noget, det ligner den tønskede, jeg lavede i morges. Det er det, jeg siger, Kiso. Du er sgu rimelig underholdende. Shit. Men Kiso, hvornår... Jeg forstår ikke, at det er sådan... Alt det der cloud der, ikke? Og det er også dig, der fortalte mig om alt det der med, hvem man skal tage ind, og hvem man skal... Altså, du ved, inden har du ikke ændret dig sådan... Er du ikke sådan... Er det ikke stedet, der er lidt til hovedet, at de følger og famer det der? Nej, det vil jeg ikke sige, men det er bare sjovt, at når der er en, der adder mig, så adder jeg lige tilbage for lige at skrive lidt, og så sletter jeg vedkommende, og så vedkommende får ondt i røven. Det var bare sjovt, Sivan han sagde, det var sådan sted, der lidt til hovedet. Rasmus. Nej, jeg føler, bag skærmen er jo den stadig den samme. Rasmus. Ja? Ham der dronemaster sender mig noget nu. Prøv lige at tage ham anden. Han er en god mand. Det er en af mine venner. Prøv lige at tage ham anden. Ikke i dag, men måske en anden gang. Jeg logger her snart. Nej, Søren, det der var ikke nogen, der har bedt om, har du set dig selv, kan du ikke snakke? Jeg er ikke, hvad nu? Jeg føler, jeg er eksotisk pretty boy. En eksotisk udgave af Justin Bieber. Tak for det. Men Kisse, hvornår, er der en dag her, sådan er der en aften, hvor du ikke skal live, hvor du ikke kan live, hvor vi lige kan ramme en live sådan klokken 8 til 10 eller sådan noget, med mig der i Benja? Jeg skulle have sagt det til mig i dag, fordi jeg tænkte også sådan lige, fordi jeg nu har været i København og sådan noget, så var jeg træt, så det var ikke sådan live i går i dag. Jeg havde streamet, jeg vil trække en kom i bagnet, jeg havde streamet sådan 3 timer, bare alene, før Benjamin havde joinet. Det er det, jeg vil sige, jeg lige havde planlagt det, jo, jeg kan godt lige join lige lidt. Det kunne også være sjovt at have Benjamin ind, og så at Benjamin debatterer mod feminister, det kunne være sjovt. Det tror jeg, det ved jeg ikke. Kan du det, Benjamin? Eller gider du det? Ja, han siger bare til, at han er forkendt og sådan noget. Men det er det. Jeg vil gerne se Benjamin Christiansen svine Julia Mauming til. Men hvad nu bemærkede du, at Alexander Gises video, jeg genopslog dem bare. Nej, men jeg har så meget ikke følt med i Kiso. Men jeg tror faktisk, den Tusind tak for gaverne, Mads. Tusind tak for gaverne. Men jeg tror, han har postet sådan 4 videoer med den ene live på en halv time. Jeg har set en af dem. Du ved, du kender mig også. Du ved, jeg ser ikke TikTok sådan rigtigt. Ja, det viser bare, at jeg er dårlig til at poste mine. Jeg burde faktisk have en, der kan gå ind og downloade det hele. Ja, det skal du. Fordi på overvej, hvor mange lives jeg har sendt. Han har sendt en live på en halv time, men han har lavet 4 videoer. Kan du huske den live, jeg var med? De der 2 live, hvor vi lå over 2000. Der sagde han der til dig, hvis du downloader den og sender den til min editor, så vil han gerne gøre det gratis, klippe det hele ned for dig. Ja, men jeg har også bare jeg skal også til at have en ny mobil. Min mobil downloader det for langsomt. Og du er stoppet med at træne, er du ikke det? Nej, jeg træner lidt, men det er ikke så meget som dig jo. Jamen, det er bare mig og Sivan, vi ser det ikke det er så meget op med. Nå, det er fordi i går, eller i hvad nu dag har jeg været i København, og så i går, så gik jeg tidligt i seng, men jo, jeg skal lige tage mig sammen. Sivan, han er faktisk bedre disciplin end mig lige pt. Men så du den video, jeg lavede her den anden dag? Han begynder faktisk rimelig godt ud. Ja, han siger, han har tabt 5 kilo. Ja, det kan man godt se på ham. Han er nok samme fedtprocent som dig nu, cirka. Ja, det kan faktisk godt passe. Jeg skal passe på lidt mere af det sammen. Og han begynder også at få flere penge end dig nu. Du falder jo kun, og han stiger kun nu. Ja, det bliver jo sjovt, hvis det er anderledes lige pludselig omvendt. Hvis du skal låne penge af ham nu, og han skal være gavmild over for dig.